Hej, jeg har en lidt trist nyhed, og det er faktisk ret svært at sige det her. Men jeg føler, at jeg næsten bliver nødt til at sige det her til jer, fordi at der er så mange folk, der bliver ved med at spørge mig, hvornår der kommer en ny video ud med min hund. Nu får jeg så grund til, hvorfor at jeg ikke har lavet nogle videoer med min hund her i et stykke tid. Min hund er simpelthen gået bort. Han blev aflivet, fordi at han var alvorligt syg, og han kunne ikke mere. I har kendt Bubi som en karakter i mine videoer, og Bubi var også en meget stor karakter i mine videoer, som der var rigtig mange af jer, der havde glæde af. Men jeg har jo kendt Bubi på en helt anden måde, end I har kendt Bubi på, så det er derfor, jeg reagerer på den her måde. Bubi har jo været min hund i over 10 år nu, og vi har haft mange eventyr sammen jo. Det er knap 2 år siden, at jeg lavede min første video med ham, og den video, den blev et stort hit, og der var over 500.000, der så den video. Og det er jo nærmest det, der har skabt alle jer, hele mit publikum. Det var Bubi, der startede mit liv op. Det var ham, der gav mig en masse muligheder inden for det, som jeg altid har drømt om. Han var den talende hund, som nærmest var højdepunktet i mine videoer, og det vil jeg altid huske ham for. Han vil altid være en del af mig. Det er også på tide, at jeg svarer på det spørgsmål, I alle sammen I har ventet svar på, siden at jeg lavede Bubi-karakteren. Hvem det er, der har lagt stemmen bag Bubi. Ja, det er så mig, der er stemmen bag Bubi, som de fleste nok har gættet. Men ja, jeg har ikke mere at fortælle. Jeg håber, I vil blive ved med at følge mig, og Bubi vil aldrig blive glemt. Nej, Bubi, du får den ikke. Det er min. Giv mig den. Det er mit værelse. Kom nu. Kan du ikke lige rykke mod fjernbetjeningen? Kan du ikke bare selv tage?